Ja. Stop så. Det er så Jeg flot. kommer til at køre lige på træet. Ja, fantastisk. Godt, Maria. Oj! Jeg kan godt lide mig, det godt her. Det er fuldstændig. Jo. Sådan. Hvis det øver jeg efter. De kan godt nok godt lide de træer. Ja. Også kærlighed til Lena. Masser af kærlighed til Lena. Ja, har der. Det var det, ikke? Den fik lige... Gå ind, gå ind! Jeg kan ikke se det. Gå ind! Gå ind! Sådan. Kom så. Kom igen. Kom igen. Flot. Vanvittigt smukt indspil, det der. Er du sindssyg. Skal jeg lige vise dig, hvad den gjorde? Jamen, jeg kunne kun lige se altså, den kurede her. Jeg kunne kun se den her side på, hvor den sådan, den kurede. Altså, jeg havde ingen idé om, at den var hoppet ud på den anden side. Jeg håbede lige, den var